I dag den 26. oktober 2019 er en meget, meget speciel dag. Det er nemlig dag, at TV2 holder deres årlige, som det efterhånden er blevet det 7. år i træk, deres årlige Knæk Cancer Show, hvor de samler en masse penge ind, og det hele det går inden for Knæk Cancer forskning og så videre. Og det er bare en af de, det er nok det fedeste program, som kører sådan en gang om året, som bare er så fedt at følge med i, hvordan sådan en hel nation, de bare står sammen, samler en masse penge ind til noget, vi alle kan stå inden for, at det er bare noget, vi skal gøre alt, hvad vi kan for at forbygge, eller hvad man nu vil kalde det. Så jeg tænkte, i dag vil jeg gøre det til en lille Knæk Cancer Special, blandt FIFA op, selvfølgelig med lidt FIFA ind over det. Men hvordan kommer det helt præcis til at foregå? Nu skal I høre. Jeg begyndte stille og roligt at lave 2-play packs, tænkte jeg kan sagtens stakke i hvert fald 10 op af dem. Det kunne jeg ikke, jeg stoppede efter 3, så vi ville hellere betale for spillere. Så jeg tilføjede 4 points, så vi åbner de her 3, og så åbner vi de her 50k pakker, det vil sige 8 packs i alt. Og reglerne de er så simple. Får vi en walkout, donerer jeg 250 kroner til Knæk Cancer. Og får vi et board, donerer jeg 100 kroner. Så er der lidt pres på EA. Håber selvfølgelig, at vi kan samle en masse penge ind her. Og efter vi har åbnet de her 8 pakker, fordi det er ikke så mange pakker, så tager jeg mit nye hold, som I kan se her. Går ind i en Food Champions kamp, hvor jeg pt. 10-1, så det er okay. Går ind i en Food Champions kamp, og for hvert mål, jeg scorer, igen 100 kroner. Vinder jeg kampen 250 kroner ekstra. Og skulle der lige komme et rage quit, så smider vi selvfølgelig 100 kroner ekstra oveni. Så det er forholdsvis simpelt, og det betyder selvfølgelig også, at jeg skal try hard. Jeg kommer selvfølgelig til at gøre alt, hvad jeg kan for at score så mange mål som muligt, og vinde kampen og få rage quit. Min rake er dog okay, så det er ikke sikkert, at det bliver nemt, men jeg lover, at jeg gør mit bedste. Det håber jeg ved. Og jeg skulle også have lyst til at give et bidrag, lige meget hvilket beløb alt det tæller. Jeg vil lægge et link i beskrivelsen til den officielle Knæk Cancer donere side. Samtidig med det, så vil jeg også lægge et link, og det er nok der, jeg kommer til at sende pengene hen, til en gut, der hedder Magnus. Han har en Facebook-side, hvor han ofte har fodboldtrøjer og støvler og håndboldtrøjer fra professionelle spillere, som man så sætter til auktion, og så kan man byde på dem. Alle de penge, jeg har samlet ind, det går til Knæk Cancer. Jeg lavede en velgørenhedsstream sidste år, hvor alt det gik til ham. Så i år, der tænker jeg, at jeg vil lave den her lille video, forhåbentlig samle en masse penge ind, og give det hele til ham, og så er det selvfølgelig ham, der sender det videre, og så står det i hans navn, og så kommer hans navn på tv, fordi han har virkelig fortjent det. Det arbejde, han putter i det, det er fantastisk. I burde tjekke det ud. Link til hans Facebook-side i beskrivelsen. Og jeg er næsten kommet i gang med en video, hvor jeg er mere end nogensinde har brug for packlock. Det er ikke fordi, jeg skal have coins til min account. Det her det er bare udelukkende, fordi det går til et godt formål. Så EA, tager jeg sammen. Og jeg skal nok love at tage mig sammen i min Food Champions kamp. Håber jeg. Følg lidt pres på mig. Ja, 8 pakker, vi skal igennem. Board 100 kroner. Walkout 250 kroner. Og ja, jeg er ligeglad, hvor dyrt det bliver. Vi starter med 100 kroner plus. For no- eller hvad? Det gør vi ikke. Ej, okay, jeg skammede jer. Sorry. Jeg synes, der var lidt meget lys i panden. Hårde tider. Vi tager en ginjak. Okay. Men 50k pakkerne håber jeg, der som minimum, der kommer. Altså 5 boards og 500 kroner der. Vinicius, jo. Vi fortsætter, vi skal selvfølgelig gerne have nogle walkouts, nogle boards. Ellers så er det jo ikke meningsløst. Ja, der er meget lys. Godt, de første 100 kroner hjemme. Ingen walkout desværre. Så 100 kroner til Knæk Cancer i form af en Belotti eller en Coglarella. Det er okay, det tager vi. Første 100 kroner hjemme, vigtigt. Kom til EA, back to back. Svært at se, det er det ikke, okay. Det er heller ikke dem her, vi skulle have vores største sådan, tillid til. Det er jo dem, der skulle skrabe pengene sammen for os. Det er de 50 pakker, vi skal ind og åbne nu. Hvor jeg virkelig håber, der kan ligge noget godt. Fordi procentmæssigt, så 88 plus, det er 6,7%. 82 plus, det er 95. Så 93, eller 83 plus hedder det. Det er jo også, det skal jo bare ske hver eneste pakke. Jeg forventer minimum 500 kroner ud for de her packs. Ikke scammers EA. 1000 FIFA points, vi kommer til at bruge 5000 FIFA points på det her. Lad os nu håbe, at vi får til... Ej, det var løgn. Det var ikke et board, var det? Det var det ikke. Come on. Come on. Rudiger. Det er bare ikke det, man gider at se. I er det nu. I skal vise, I har et godt hjerte. Hold da op. Det var ikke kønt. Sådan, okay. En enkelt 82, og så er det 81, og så er det ellers bare det. Jeg håber vidderligt også det der. Det var det eneste, hvor vi ikke ser et board. Nu skal vi op på board. Vi skal op på walkout. Icons og så videre, så smider jeg masse penge ekstra. Og please, det var heller ikke et board, var det? Hvad laver de? Oh my god, 782, det er en fra, men hvad, helt ærligt. Nå, jamen okay så. Kan jeg da godt mærke, at I er, at I ikke gider, der skal gå penge til et godt formål? Fair nok. Hvad mener jeg, fair nok? Det er overhovedet ikke fair. Tag lige sammen. Vi er på 100 kroner, 3 af dem her tilbage, og så min kamp, og jeg godt kan mærke, at jeg skal try hard virkelig meget, hvis vi ikke snart begynder at samle lidt penge ind. Kan vi sige board? Tak. Kan vi sige walkout? Ja tak! 250 kroner! Frans, kan det så ikke lige være en Mbappe? Send... Nej! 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 Jeg troede, det var Griezmann. Nej! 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 Om jeg ikke havde betalt meget for en Griezmann. Okay! Vi tager en Benzema, der går for absolut ingenting. Jeg var sikker på, at Griezmann var den eneste center forward. Det var han ikke! Men vi har vores første walkout i hus. Det er 250 kroner til Knæk Cancer. Så samlet 360 kroner. Træk et hver Benzema. Fedt!
Fedt, fedt. Så det walkouten, Griezmann havde selvfølgelig været bedre, men lad det fortsætte. Et board går ind, men vi vil gerne op i walkout. Det giver trods alt lidt mere til et godt formål. Det er board, det er ikke walkout, men det er en inform, så desværre kan jeg ikke give ekstra for det, fordi det der, det er jo ikke sådan, det er katastrofalt. Jeg ved ikke engang, hvad landet det er. Er det overhovedet et land? Det er det nok. Nå, det er et board. Det tæller det i hvert fald som. Så det var 100 kroner ekstra. Så samlet 450 kroner lige nu. En pakke tilbage. Kom nu. Lige 250 kroner til. Og så er der ikke så meget pres på mig, når jeg skal spille min kamp. Så har vi allerede i hvert fald plus 500 kroner. Det er fint. Men vi vil gerne endnu højere op. Vi vil gerne op, hvor det er rigtig, rigtig sjovt. Hvor der er rigtig mange penge. Og så får vi bare ingenting. Virkelig. Så vi åbnede 53 pakker, hvor der engang var et board. Det er en skuffelse, men det lægger mere pres på mig til min FUT Champions kamp. Ud at lave en masse mål, forhåbentlig for en sejr hed hjem, kan I tage 82. Næh. Men jeg ikke se 10 wins og 19 kampe tilbage, det betyder, at jeg har en rec på 10-1. Jeg håber virkelig ikke, at jeg taber, fordi så føler jeg virkelig, at jeg er et dårligt menneske. Jeg kommer til at gøre alt, hvad jeg kan, så vi kan få samlet en masse penge ind til velgørenhed. Jeg vil gerne runde 1000 kroner. Vi har samlet 450 kroner ind på de packs, det er virkelig ikke meget i forhold til, hvad jeg havde forventet. Så ja, FUT Champions tid. Jeg vil godt kalde det min første tryhard kamp i år, fordi vi skal selvfølgelig bare samle en masse penge ind til et godt formål. Så lad os ind i kampen, og lad os flække vores modstander fuldstændig. Please ikke godt hold, please ikke godt hold, please ikke et godt hold. Icon, Reus, okay. Det er lidt irriterende, han har sådan en meget kompakt midtbane med Seedorf, Sissoko, der bare... Det kan godt være svært at bryde igennem, men vi må være kreative, og så forhåbentlig finde nøglen og lave gerne 5 mål plus en tire. Ja, og et rage quit. Perfekt jo. Kan finde pladsen. Lucas igennem. Drag back. Finessen. Åh, så tager han den typisk. Okay, start på kampen. Okay. Bare luk af hernede nu. Luk af hernede nu. Luk af. Væk. Åh, han presser på nu. Reus. Kante. Stærkt. Vi har Neymar. Please, Auba. Det er nu. Auba. Please. Nej, okay, så er der vel frispark. Det er der ikke. Hvordan blev Auba indhentet der? Ikke nu. Offside, Werner, et eller andet, få den væk, få den væk, få den væk, hvor er det typisk. Jeg får taklet, han får returbolden, og Werner sparker den ind. Jeg beklager virkelig. Please, Auba her. Please, hen til Neymar. Så lige skuben der. Vend rundt. Straffe. Ikke, virkelig, virkelig. Auba, vend rundt. Auba, det er nu. Sådan, Aubameyang 100 kroner hjemme, og vi har udlignet tilbage i kampen. Og vi burde have skruet før 40. minut. Det er ikke, fordi vi kommer til at regne i mål, medmindre han satte sig offensivt i anden halvleg, og vi kan køre kontra. Men vi er tilbage i kampen, og første 100 kroner er samlet ind i løbet af den her kamp. Perfekt. Ikke noget dumt for kickoff nu. Men, ej, hvor er det godt spillet, så kommer vi bagud for kickoff. Det er så typisk. Og jeg bliver tysset på. What? Overvej lige ham her. Jeg bliver tysset på, fordi hvad? Jeg samler penge ind til et godt formål. Fedt. Ikke meget plads at give hernede. Lukas. Ind i feltet. Nu. Neymar. Ligger derinde. Hvorfor er den der ikke forbi? Vi kan ikke holde den her i liv. Nej, typisk. Neymar. Auba. Finder Neymar. Igennem. Spidsvinkel. Okay, hjørnespark til opbytter. Lidt friske kræfter på banen. Tyson. Lewandowski. Vis hvad I kan. Kom an igennem, jeg kan ikke skifte mand. Åh, hvorfor kan man ikke skifte mand? Vi bliver tys, eller vi bliver sådan, kan du høre mig, agtig. 3-1, og vi ender simpelthen med at tabe den kamp. Jeg er et godt menneske, åbenbart. Kom nu, løft op. Auba, kan du flygte den der ind? Så redder han den. Returbolden, Neymar. Okay, 100 kroner til. 8 minutter. Lad os håbe, vi kan komme i ekstra tid. Vi tager målet, og nu er vi kun bagud med en, og så kan vi få ekstra tid. Det bliver svært. Det bliver virkelig svært. Levan, Auba løber, Auba løber, får den ikke, udenom, Levan, ball roll, Levan, kom nu Lewandowski, 3-3, og det ligner, vi skal i ekstra tid, vi er, nu er vi med i kampen igen, skud til Lewandowski for et fantastisk indhop, lækkert mål her, lidt for meget midt i mål til min smag, burde have været med ude siden, men det gik stadigvæk ind, 100 kroner ekstra, så det er 300 kroner, og vi er med i kampen igen, så det er også rimelig vigtigt, nej, hvor er det dårligt sparket, lang bold, clear den, okay, ekstra tid, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige til det her. For jeg kan godt mærke på ham, at han virkelig gerne vil vinde, men det vil jeg nu også. Så lad os se, hvad ekstra tid kan byde på. Auba, den skal slippes. Levan, har vi Neymar med? Det har vi, han kommer der. Midten. Nej, så parerer han den. Åh, det er ellers godt spillet. Please. Don't. Nej, Varane, hvad laver du? Militao. Han skød forbi. Hvad laver Varane der? Prikker til Neymar. Det er nu. Levan er herinde. Levan, skudfinden. Og så læser han den. Hvorfor var det så langsomt, Lewandowski? Så, jeg skulle tage til sidste chance, men det bliver så ham, der får den, eller hvad? Det skal det ikke være. Nej, forsvar. Keeper. Et eller andet. Tag stikken. Væk. Væk. Få den. Varane. Okay. Straffe. Fedt.
Jeg er 10-1, det eneste kamp, jeg har tabt den her weekend, det er selvfølgelig på straffe, så jeg føler mig lidt presset. Okay, marginalen på vores side. Hvad siger vi? Bang, læst. Okay. Den er ikke vundet nu selvfølgelig, men lad os se, hvordan det kan blive til. Tyson. Godt sparket, 2-0. Jeg er nervøs, men det er helt sygt. Mit hjerte, der banker sat med. Midten, kom, midt. Okay. Suarez. Normalt god på straffe. Og bang, modsat 3-1. Vi skal bare blive ved med at skrue, så vinder vi altså den her. Hvad siger hovedet? Det siger midten igen. Så marginalen mod os. Vi bliver rent faktisk stående, og så går den ind alligevel. Fortsæt med at skrue, så vinder vi. Kante. Okay, jeg synes godt nok, jeg pegede til højre, men færre vi scorede. Hvis vi tager den her, så vinder vi. Det er nu. Det er ikke nu. Men hvis vi scorer nu, har vi så vundet. Eller hvad? Jo, det har vi vel. Neymar, please. Nej. Det er nu. Bevis, hvad du kan. Og bang. Ja tak, vi vinder. 5-3 i straffe. Hvor er det sindssygt. Hvorfor skulle det ende ud i det der? At vi skulle ud efter 120 minutter. Vi var bagud 3-1, og han tyssede på os, og jeg ved ikke hvad. God gammeldags karma ramte i hvert fald. Vi vinder i straffe. Desværre var han lidt en kedelig spiller. Så det tillod ikke, at vi kunne lave specielt mange mål. Det tillod selvfølgelig heller ikke rage quit eller noget. Men vi scorede 3 mål, så det er 100 kroner for hver. Det er 300 kroner oven i de 450 kroner, vi havde. Og så en sejr, som vi heldigvis fik efter meget sen dramatik. Det er 250 kroner ekstra. Det er præcis 1.000 kroner. Men jeg sagde, hver eneste mål, vi scorer, det tæller for 100 kroner. Jeg havde ikke tænkt over, at der er en mulighed, der hedder straffespark. Så selvom det selvfølgelig ikke vil tælle normal fodbold. Så ja, vi tæller det selvfølgelig med i dag. 5 mål i straffesparkskonkurrencen. 500 kroner ekstra, så derved 1.500 kroner. Hvor alt går til knækcancer. Det er jeg rimelig godt tilfreds med, at vi kunne ende på. Så jeg vil sige tusind tak, fordi jeg har sat med i den her lidt anderledes video. En video, jeg virkelig er nødt at lave, fordi det hele det endte godt til sidst. Og selvom mine 1.500 kroner, de sikkert hjælper en god del, så ved jeg, at Knæk Cancer vil sætte pris på hver en form for støtte, de overhovedet kan få. Så hvis du selv føler, du bare har en lille skilling til over os, så er der link i beskrivelsen til donationsstedet på Knæk Cancer siden. Og igen, jeg linker også Magnus' Facebook-side, hvis du vil donere direkte til ham. Det er det, jeg kommer til at gøre. Så ja, som I kan se her, 1.500 kroner, Magnus Torp Nyby. Og så I kan se nummeret, så står det inde på hans Facebook-side, så I selv kan føle for at donere, hvad I end føler for. Vi sender 1.500 kroner til en person, der virkelig fortjener det, som selvfølgelig giver det videre til folk, der virkelig har brug for det. Så de er sendt afsted, og I skal selvfølgelig være mere end velkommen til at gøre præcis det samme. I skal også være mere end velkommen til at like den her video, hvis I føler for det. Lidt anderledes, men jeg følte, det var bare noget, jeg havde lyst til at lave. Så fik jeg også mulighed for at se mig tryhard lidt i FIFA. Det ved jeg ikke så gerne vil, men det er ikke noget, jeg er meget for at gøre. Og det var også ved at ende galt, som I kunne se. Men jeg kunne lide videoen, smid et like på den, subscribe selvfølgelig, hvis du er ny, og så ses vi ellers bare igen næste gang. Hej hej.